Hallo, spørg om de kommer herhen. Jamen, du står stadig og prøver på deres burger. For helvede. Ej, jeg har stadigvæk det der soft ice. Den er klippet rundt om munden. Ej, så bliver de røde. Ej, bliver du rykket? Vi kunne bedre gå videre. Til den næste. Nice. Jeg spurgte om jeg ikke kunne få et lov. Oh shit. Ej, hun sender dem altid videre. Hallo, jeg tænkte bare siger nej. Ej, hun har kraftigt bare sådan en videre, så vi skal stå og vende længere. Fuck, jeg skal pisse. Ej, skal vi ikke drikke 2 liter af en cola her? Det er der. Så skal vi drikke sådan 3. Hvad er lækker. Og så Anton og dig. Ej, Anton han har faktisk fået en kæreste, der hedder Thea. Jo, han har. Han er i forhold med hende inde på Facebook. Ja, så. Jeg forstår ikke Anton og Sina sammen. Hvad? Når de er pisse uvenner. Ej. Hey, dyr. Fik du det, Anton? Gå lige op og sige. Har I ikke fået det? Jeg siger, at du har sagt, at I bare skal komme. Ja, lad mig sige, at vi skal fortælle dem noget efter. Det der med mand pisser.